Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi være PSG mod Portugal, så jeg tænker bare, vi går i gang. Blå. Så selvfølgelig så har vi Mbappé. Vi skal altid lige tjekke vores opstilling, om den er fin og så meget, og ja, bla bla bla. Men som I kan se, så har vi faktisk verdens bedste spiller, Lamine Yamal. Okay. I må godt skrive ned i kommentarfeltet, hvem I kan lide. Lamine Yamal, Mbappé, Messi eller Neymar. Messi? Nej. Messi, han er ikke lige min type. Ved du hvad? Han er faktisk blevet lidt gammel. På hans faktisk alder. Han burde være et eller andet med 40-30 sådan noget. Han burde stoppe. Det burde han. Han burde stoppe ægte. Ikke det, jeg mener det. Han burde stoppe, altså. Okay, hvem skal vi have som målmand? Neymar eller Mbappé? Hvem skal vi tage, hva'? Det er svært, hva'? Mbappé? Nej, Neymar. Skal I bare tage Marquinhos, Kimpembe? Jeg tænker, vi tager Kimpembe, ham her på mål. Så har vi Marco Asensio her. Donnarumma. Okay, begynd. Den har jeg givet til min far, når jeg var i Bulgarien. Nej, det er flot, ikke? Okay, nu starter vi! Welcome to an iconic stadium in football and in rugby. It's the Parc des Princes in Paris. Så har vi Donnarumma her. Jeg skal nok sige, hvem det er. Spiller vi lige tilbage til Marquinhos. Prøv lige at se, hvad der går her. Okay, så skal vi nok Marquinhos. Så tager vi lige der. Bam. Så dribler vi ham lige der. Man skal altid spille. Det er dårligt ikke at spille. Vi går efter ikke at få nogen røde kort. Nej, røde kort mener jeg. Undskyld. Jeg kan godt komme til at lave nogle steder fra. Nuno Mendes starts with Achraf Hakimi as fullbacks, and the main man up front is Kylian Mbappé. Så spiller vi lige til Donnarumma her. Portugal team. Ruben Dias starts alongside Pepe in the centre-back positions. Bruno Fernandes plays alongside Ruben Neves in the centre of midfield. Donnarumma, nope. Den er ude til mig, den der. As it goes, PSG corner coming. Hvem skal tage? Skal Donnarumma? Hvem skal tage? Donnarumma. The corner is fired in and cleared well away from goal. Kan vi tage den sådan her, ikke? Kan vi lige lave sådan en her. På Cristiano, han skal bare ned og lægge. Chance to go ahead. And the ball is still alive. And it's an early lead. Oh, wow! Selvmål, mand! Lamine Yamal! Bombastic starter! Sejt sideøje betyder det. Hvordan kan Toni Kroos på? Skal vi se det der? Der er faktisk selvmål. Er der? Så ja. Ej, det kommer bare ikke ned til mit mål, det kan jeg godt glemme. Der var lige tutti frutti, kalder jeg det. Hvad var det der, var? Okay. I skal skrive ned i kommentarfeltet, om I kan lide Mbappé, Messi, Neymar, Ronaldo eller Lamine Yamal. Det er det eneste. Pedri han er dårlig. Nej. Ikke Messi eller Messi i stedet for Pedri i stedet for Mbappé. Okay? Skriv nu, det er live. Eller ikke live, mener jeg. Den kommer ud i dag. Klokken 5:04. 55. Klokken 1 om natten. Hold op! Excellent reading of the game to win the ball. Så vi spiller lige op til Mbappé der. Kimpembe. Jeg ved ikke, hvor min far er henne. Oh, nice vision in that pass. Njau. Ja. Hvorfor er jeg blevet så?
Jamen, jeg blev så low. Just hit the target. Really poor attempt. Så Neymar, Maguarati. Poor ball, giving possession back cheaply. Oh, that's an incredible waste of a really good chance. He's offside, so it wouldn't have stood anyway, but you've got to be hitting the target from there, though. A really good interception to take the ball. Okay. Vi har lavet en taktik. Mbappe. João Cancelo. Now Neves. And the work pays off as they get the ball back. And it's on now. Teammates in the middle. Jeg var lige sådan her. Ronaldo kom op med ham. Jeg så godt, der var en, der var skadet, og det er ikke Ronaldo, men det er en anden en, som jeg ikke kender. Så ham der, ham tror jeg, vi tager under ham. Neymar! Kom! Neymar! Prøv at se det der. Derfra scorer han op i krydset. Op i krydset, mand. Venga, Cristiano Ronaldo, menino. Calma, venga. Donnarumma. Que do Paris e não é batendo boy. Nicely played. But nothing will come from it thanks to some astute Høj. Der skal jeg ikke rigtig noget længere. João Cancelo. Sådan, der er ikke noget. Ball back with PSG now. This looks promising from PSG. Jeg prøver at gå efter den, når hun har fået et mål. Det skal han gøre. Well, what a place to lose the ball, just, and this could be. Genuine chance. Hvad var det der, Mbappé, mand? Mbappé kan ikke finde ud af det, jo. Nå. Hvis vi har en special, hvor jeg spiller professionel eller sådan noget, så fordi jeg spiller på verdens bedste lige nu, så 500. Og vi laver også vi laver også en nummer 2, at I får lov til at vælge, hvilken et hold jeg er. Okay, så 500 likes og 500 subscribers og 500 visninger. Det vi går efter, så kommer der en part 2. Well, sometimes you just have to applaud the defending. Det lover jeg. And they've won the ball and could go here. Well, it was looking good, but ultimately nothing doing. Kom nu! Det kan ikke være, at jeg blev så ringe. Kimpembe. Hakimi. Options available in the middle. Oh, great block. Real opportunity. Nej! Hvordan tripler jeg lige alt om der? Undskyld, jeg ikke tale. Jeg har lige glemt at optage. Kom så, Neymar! Du kan godt! And cleared well away from goal. No free kick, not yet. Advantage played. Kom nu! Kom nu i gang i spillet, altså der sker ikke rigtig noget jo. Dommer, der er ikke noget, Jeg rammer bolden, altså. Tak, endelig er der en, der er med mig her til halvleg. Første halvleg, vi mangler lige 79 minutter. Det var helt lyst.
Kom nu. Kom nu, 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 kom nu. Kom nu, kom nu, kom nu, kom nu, kom nu. And that's a great bit of goalkeeping. That's what he's there for. The ref allowing the game to flow. Vi skal passere. Vi skal passere. Vi skal passere. Vi skal passere. Gamma, vinga, gamma. Vinicius Junior, Vinio. Ja, okay. Men meget god, synes jeg. Så 500. Det er måske lidt dårligt. Men lige meget. Vi skal have mange. Og jeg er blevet helt ny YouTuber. Som 9-årig. Jeg startede, når jeg var 8. Så blev jeg 9. Det har faktisk været en hård karriere. 8 år, jeg har lavet mine Golden Trees. Og hvis I ikke ved det, så jeg ramte over 500 subscribers. Ja. Så... Yep. Danilo Pereira. Now Neves. Kom nu! Op i gear! Gear om. Han kommer meget til mig. Oh, Marquinhos. O Marquinhos, Pedro. Udskiftning. Kimpembe ud. Der ind. Here it comes. It's only halfway clear. There's a chance for them to Neymar løber! Neymar! This has to be. Real chance here. And the ball is Hvad sker der? pure goalkeeping there. Han gider ikke at skyde med sig. Back to the touch out. Going now. Lang indkast. Mbappé. And able to come away with the ball. Ham der, han skal sådan der, så han lige misser bolden. Så kan jeg lige gøre sådan her jo. Det er meget smart. Gamma, Gamma, Vinicius Junior, Vinicius. Good patient build up, but not quite the end product. Nice bit of defending there to put it out for a throw. Kom nu! Hallo! Er du blind? First goat. Ja, undskyld, jeg ikke taler så meget, det er fordi jeg er helt koncentreret. Hvis jeg taler, så taber jeg den her kamp. Akkurat til lille. Counter-attack coming, away they go. What a chance here! It's got to be. Jeg har virkelig brug for noget hjælp for Kylian. Jeg kunne ikke klare 5 mennesker. Ja, det kunne jeg godt, hvis jeg var prof. Det er nu helt heller ikke. Der var ikke noget der, eller så var dommeren er blind, synes jeg. Gamma, venga, gamma, Vinicius, Vinicius. Så tager vi ham lige der på fast gerning. Ball taken away from them. Oh, maybe a bit of space now. Has to be. And another. Oh, jeg er helt koncentreret. It's a real chance to make a game of it and put the pressure on them. You just can't waste opportunities like that if you want to get back into this. Gamma, venga, gamma. Okay. Boom! Og det der ikke, det var så meget mening. Vinicius Junior, Vinicius. Gamma, venga, gamma. Hvad sker der? Jeg er helt low. De kommer hele vejen op til mit mål. Hvordan jeg så gør sådan der? Okay. Det er højder. Løb nu! Du er helt døv. Nå at ligge. Kammerfinger.
Kom nu op i tempo! Tak! Se, han er ved at rejse op sådan her. Det er okay. Han er med. Ja, der er ikke noget. En lille gul kort, det kan det godt være. Det kan vi godt leve med. Men rødt? Nej. Der er ikke noget. Der er ikke noget der. På den samme spiller. Ja, okay. Rødt kort til Mbappé. Ham kan vi godt undvære. Han er også dårlig. Han er blevet meget gammel. Gammel. This has to be a quick break. Always good to see. The finish, not so much. Det er dårligt. Så nu bliver jeg bare med. Kom nu. Egon. Vi skal have Egon. Cristiano Ronaldo. Gon. Det betyder på. Og så Gon. Pogon. Nikon. Yeah, this is where the leaders in the team need to step up now and have a few words. Okay, det klipper vi. Just lost the heads. Winnie. And that has been carelessly given away. Donnarumma. Vinicius. Amakala. Now Cancelo. Damn. Nicely taken away. It's gone out for a Kom nu der mig i gang. Malakon. drifting in off the plank. And the keeper happy to see that sail comfortably over the bar. Goal kick. De er så dårlige, altså. Hvorfor har jeg valgt Portugal? De er så dårlige jo. Men det er også sjovere, når man vinder. Turnaround in possession. Excellent positioning. Det er ikke så sjovt, vel? Ruben Dias. Det ville heller ikke være så sjovt, hvis de altid vandt, vel? Var det lige en lille tutter-butter, jeg lige så der på Cristiano Ronaldo, men han er løbet op igen. Så det her, der kommer desværre kun en party. Desværre. Bum, Donnarumma. Gamma. Vinicius Junior, Vinicius. Need to get tighter here. What a chance. Bum, man. Der var 1 minut til. Det var godt. Cristiano. Stjernen, the GOAT. The GOAT. Det er det, vi vil have. Pepe skubber. Nå, men så siger vi jo tak for kampen. Jeg vandt 3-0. Så håber, at I fik en god video. Og så vil jeg bare sige tak for i dag.